Hej og velkommen til Kims Kemi, hvor du skal se, hvordan du kan oprense DNA fra løg. Du kan også bruge andre grøntsager, hvis du hælder med det. Først så skal du hakke løgene. De kan hakkes relativt fint, og så skal de op i en konisk kolbe. Tilsættes noget salt og noget sæbe, og som her noget vand. Ja da, sådan. Hvad er i øvrigt pointen med sæben? Tænk lige over det. Skal det op i et vandbad, 60 grader. Du må meget gerne stå under omrøring, som her. Giv det et kvarters tid. Ja, ja, 59,5 grader, det er close enough. Men hvad er pointen med den der opvarmning? Efter opvarmning, så skal det køles af isbad. Det skal du også forklare, hvorfor det skal det. Så blender du det i lige præcis 3 sekunder. 1 er for lidt, 10 er for meget. Prøv at tænke over, hvad der kunne gå galt. Så tilsætter du proteaseopløsningen til dit løgsmoothie. Yes. Og så skal den filtreres. Den stopper ret hurtigt filteret til, men det gør ikke så meget. Du skal bare bruge et par milliliter i bunden af måleglasset her. Så kommer du over i et reagensglas, og så tilsætter du forsigtig iskold etanol henover, så det ikke bliver blandet. Det skal gerne være sådan en faseovergang imellem løgsmoothie nederst og den kolde sprit øverst. Se lige her. Så lad det stå et øjeblik, så samler der sig sådan nogle vatsky-lignende totter op i spritten. Her der fanget et par luftbobler med, det er der tit. Hvad er det, du har isoleret her? Er det DNA? Eller kunne det være noget andet end DNA? Prøv lige at tænke på det.